Hej, her er min fysikvideo, hvor jeg forklarer de forskellige formler. Hej, vi vil gerne finde strømstyrken, og det gør vi ved at tage ladningen, som er Q, og dividere den med tiden. Og heroppe i hjørnet kan man så se, at jeg har skrevet, at navnet for I, det er så ampere, og navnet for Q, det er så coulomb, og navnet for T, det er så tid. Så vil vi gerne finde spændingen, og det gør man ved at sige E, som er energi, divideret med Q, som er ladningen. Og her har jeg igen skrevet bogstaverne op, og der kan vi se, at U, dens navn er så volt, og E, det er joule, og Q, det er coulomb. Så vil vi gerne finde resistens, og det er ohm, og der tager man så spændingen U, divideret med strøm I. Og her har jeg igen skrevet bogstaverne op, og her kan vi se, at R, det er resistens, navnet for R er resistens, og navnet for U er volt, og navnet for I er ampere. Og her vil vi så gerne finde power, altså effekt, og det gør man ved at sige E, energi, divideret med T for tid. Og her har jeg igen skrevet op, P's navn er watt, E's navn er joule, og T er lig med tid.